Tak for kærligheden og fællesskabet. Jeg synes, vi er kommet rundt om det i rigtig, rigtig mange forskellige aspekter. Kærlighed til grøntsager, kærlighed til en gul blomst midt i motorvejsrabatten, kærlighed som våben, kærlighed som gør stærk, som siger, at vi skal nok klare det, men også udfordrer kærlighed, kærlighed under pres. Det har været spændende, og er spændende. Og hvis verden bare var sådan, som du sammensætter dine festivaler, så ville mange ting jo givetvis gå langt bedre, end det gør. Så det kan man jo, jeg ved ikke rigtig, om man kan bruge det til noget, men det ændrer sig nok ikke lige sådan. Men som sagt, tak for det. Og jeg synes, det siger meget, det der med de mange forskellige aspekter, jeg er optaget af. Da jeg sagde noget i torsdags, citerede jeg Thøger Larsen og Charlotte Weitze, to forfattere, som på hver deres måde er meget optaget af dette med, at vi er en del af en stor helhed, som rummer det bitte små, men som også rummer kosmos og planeterne og planterne og alting, og som samtidig jo et eller andet sted siger, det er som mere Charlotte Weitze, det er Thøger Larsen, hvor han har været død i omkring 100 år, så han har ikke sagt så meget på det seneste. Men altså, at det bliver vigtigere og vigtigere at se den der sammenhæng i tilværelsen. Det bliver vigtigere og vigtigere at være med til at styrke og etablere det fællesskab, som er fællesskabet med det hele, med det store. Her til morgen i Politikken brugte de udtrykket, som jeg ikke har set før, om den postmoderne panteisme. Som selvfølgelig dels er noget med, at panteismen dukker op igen. Det var noget, som i øvrigt Thøger Larsen blev beskrevet af nogen som panteist, og andre mente ikke, han var det. Men den postmoderne panteisme siger selvfølgelig noget om, at den der tro på, at vi er et med naturen, kommer frem igen på en anden måde end tidligere. Også fordi vi ved mere, fordi vi på en anden måde end tidligere ved, at vi er et produkt af den natur, som vi så dumt nok er i gang med at ødelægge. Det er jo ikke særlig fornuftigt, at man ødelægger det, som har skabt en selv. Men sådan er det. Charlotte Weitze, jeg havde et citat fra hendes bog, hvor en mormor fortæller om, hvordan menneskene har sådan cirka 60.000 års historie på bagen, mens der er masser af liv i på planeten, som altså har millioner år bag sig. Trine sagde her tidligere, at selv hvis det går helt af helvede til, det var ikke det udtryk, du brugte, Trine, men selv hvis det går helt af helvede til, så er det jo ikke hele verden, der forsvinder. Og det er jo rigtigt, sådan er det jo ikke. Og der kan man måske sige, at et stor del af det der planteliv, det skal nok overleve, selv hvis vi forsvinder. Altså kloden går ikke under, selvom vi smadrer den. Den kan regenerere på mange punkter, men om vi kan, det er måske noget mere usikkert. Så derfor er det utrolig vigtigt at favne et fællesskab, som er langt bredere, end vi normalt gør det. Og altså også netop respektere et fællesskab og respektere de grænser, som fællesskabet sætter. Det burde være en selvfølge, kan man sige, men det er det jo altså ikke. Og mennesker har jo den der blanding, det er også lidt et Charlotte Weitze citat, det er en blanding af at være meget intelligent og kunne utrolige ting, udvikle ufattelige ting, og samtidig være meget, meget dumt, fordi det er den sin intelligens også tror, at den kan have styr på hvad som helst, og derfor skal den også nok klare selv kriserne, og derfor bliver den altså ved med at ikke bare køre mod afgrunden, men også køre ud over afgrunden, næsten som på tegnefilm, ikke? Og først når den så på et tidspunkt ser ned, opdager man, at man har sådan set forladt kanten, og der er ikke andet end faldet tilbage. Der er forhåbentlig andet end faldet tilbage, det tror jeg på, der er. Men det er klart, der er nogle udfordringer i det her. Jeg skrev op fra dig, Salim, at nuet hviler i tidens liv, ligger nuet og hviler trygt i evigheden. Det er en meget smuk sætning, hvis jeg fik den rigtigt. Men det er jo også en tryghed, som vi måske ikke kan blive ved med at have, fordi vi har været vænnet til, at uanset hvad der skete, det kunne gå lidt op og lidt ned, der kunne være kriser her og der, men grundlæggende kunne vi leve i nuet i forvisning om, at den der evighed var omkring os og skulle nok bære os videre, og også bære vores børn og børnebørn videre. Jeg har et oldebarn også nu, så jeg kan via det se rigtig langt ind i fremtiden. I dag er der en usikkerhed omkring den tryghed. Så derfor er det så vigtigt at tale om kærlighedens styrke,
Men derfor er det også vigtigt at tale om utraditionel kærlighed, og det synes jeg, at din festival gør på mange leder. Og derfor er det vigtigt for os alle sammen at forstå og favne det der fællesskab, som siger, at liv er så meget mere end det, der er os. En ting, jeg skrev ned, fordi jeg vil sige det rigtigt, og det skal jeg så slutte med, det er kun det, som også er måske en anelse håbgivende. I panteismen, der er det jo ligesom naturen, der bliver troen. Gud og det guddommelige forenes i naturen. Naturen og Gud er alle vegne i naturen. I dag kan man jo henvise til, at naturvidenskaben taler om altings sammenhæng og gensidig afhængighed. Og det betyder for så vidt, at vi har et sammenfald i synspunkter mellem tro og videnskab. Og det er jo ikke så almindeligt historisk set at have det. Normalt er der kan der være konflikter, og det kan der måske ligge lidt håb i. Vi tror, og vi ved, hvad det nødvendige er. Så er det sådan set bare lige at høre efter og prøve at handle ud fra den viden, man har. Tak for festivalen, Michael. Thank you.